Hej, velkommen tilbage til hjemmesygefilm. Sidste gang i min tutorial, jeg sagde, at jeg sagde, at jeg reklamerer for en. Ja, det vil jeg gøre nu. Fik en tøj. Ja, han er for vild. Nu må jeg sige. Og så har han challenge, så sådan fik en tøj. Det er ham. Han har, se. Fake er en tøj. Det er fucking godt lavet. Ja, fake er en tøj. Det er fucking godt lavet, det der. Det må jeg indrømme. Jeg elsker det. Og her er en video af her og sådan noget. Han har haft 210 subscribers og video nu. Næsten 100.000 nu. Han har for sig en aften. Han har 22 videoer. Se hvor mange antal han har. Og han er 16 år, jeg skal bare lige sige det, så jeg. Og jeg kommer fra Danmark med sin møg. Jeg vil sige tak for nu. Ja. Og han har fået sig. Jeg ser det fik en tøj. Så. Anguna. Så. Ikke noget. Men når flere videoer, det er bedre. Vi ses.